Vi har aldrig haft det i vores familie før. Og jeg har selv slet ikke haft forståelse for det. Jamen, de kan da tage sig sammen. Jeg gik jo og troede, jeg var skængerne sindssyg på et tidspunkt. Altså, det var jeg sikker på. Det måtte jeg jo være, siden jeg ikke kunne komme videre i mit liv. Det er jo sorg, og det er jo ting, der egentlig er meget almindelige. Men jeg var så bare ikke så god til at håndtere det. Så endte jeg med at få en diagnose, der hed paranoid skizofreni. Til min egen overraskelse, det var jeg ikke klar over, jeg havde. Så sidenhen får fjernet diagnosen igen, og jeg er blevet afsluttet i socialpsykiatrien. Det, at min mand og jeg er kommet igennem det som par, det har jo gjort, at vi har et meget stærkere forhold i dag, end vi havde før i tiden. Jeg hedder Camilla. Jeg vil ikke have tanker i hovedet, når jeg tegner. Jeg vil gerne have, at det bliver så godt som muligt. Jeg kan godt lide udfordringer, og især sådan nogle udfordringer som at tegne og male. Rådyret over, den har jeg også lavet. Da jeg så begyndte at få det bedre, så begyndte jeg at benytte mig af mange af de tilbud, der er. Alle, der kommer her, de er lige så normale som alle andre jo. Men de lever ikke et almindeligt liv. Fordi de har nogle andre udfordringer. Lige nu er vi i Hedensted, og vi er i vores administrationsbygning. Jeg hedder Ivan. Jeg hedder Eva. Søren. Jeg hedder Birte. Jeg er leder af socialpsykiatrien i Hedensted Kommune, og har været det i 20 år. Livet har budt på nogle ting, som rent faktisk gør, at det at være i relation til andre mennesker, eller bevæge sig ud i verden, det er farligt. Nogen har jo faktisk opgivet fuldstændig at kunne leve et almindeligt liv. Det er jo også vores kunst at prøve at gå ind og få fat i de der drømme en gang til, ikke? Og sige, okay, kunne vi starte et eller andet sted? Ikke? Der er mange måder at få det gjort på. Jeg tænker meget det der med at få vækket den del af at have lyst til at leve. Det, der er det sværeste, det er at få processen i gang, altså få mod til at turde tage det første skridt. Det er Kirsten, og jeg bor i Løsning. Jeg hedder Jan. Jeg bor her i Hedensted. Men jeg hedder Bøje. Jeg bor i Løsning. Bøje og mig, vi har været med til at starte det op, altså inden det nogensinde kom gang i. Altså kommunen ringede til mig og spurgte, om jeg har lyst til, at det skulle blive lavet sådan en værested. Vi skulle være et hold, og så ud og undersøge andre væresteder, hvordan de havde det. Vi prøvede så, om vi kunne finde et sted, hvor det skulle være, inden vi fandt de unge hjem i Hedensted, hvor vi syntes, vi kunne bruge det. Der var jeg med. Jeg var med, da det åbnede. Man får nye indtryk og nye mennesker, og lærer nye mennesker at kende, og kommer lidt ud også. Kommer hjemmefra, og kommer ud blandt andre. Vi havde en studerende på et tidspunkt, som gik i gang med at lave sådan et shelterprojekt, hvor vores arbejdshold gik ud og byggede en shelter ude midt i skoven, som egentlig skulle kunne bruges af alle. Der var bålplads, der satte et lille bord op og så videre, så videre. Ikke? Vi fik dedikeret præstegårdsskovene. Det står der endnu, og man kan faktisk bruge det. Værstedet i Tøring, Hedensted Kommune. Jeg hedder Lise. Niels, Peter og Johannes, du... Og jeg er Maiken. Her spiser vi sammen, og vi hygger os sammen. Vi laver lidt aktiviteter sammen. Der er med til at dække bord og vaske op, samtidig jo. Nogle er i glasværkstedet også. Du kan komme her
glad og er sprælsk, hvis det er det, du har lyst til. Men hvis du har en dårlig dag, hvor du bare har lyst til at sætte dig over i sofagruppen, vi har her om bagved, og sidde for dig selv, så er det, du gør. Der er ingen, der dømmer dig, hvis du kommer i dag og er trist. Hvis man har svært ved at være alene om aftenen og om natten, så har vi en aftentelefon også. Der er en på vagt, og den person kan man ringe til, hvis man har det rigtig dårligt. Og man kan sove herovre på værestedet sammen med den. Man har en, man kan ringe til. Vi er hen sted her i værestedet i socialpsykiatrien. Når man ryger i sådan en periode, så har man ikke tid til at lave helt de samme ting som alle andre. Fordi man har meget en stor fokus på at få det bedre jo. Så man stopper lidt med at snakke med folk. Og folk har også kun sådan en vis grad tålmodighed, hvis ikke du kan det, alle andre kan. Altså når de ringer i weekenden og spørger, om du skal med i byen, og de har gjort det 12 gange, og du har sagt nej, så stopper de jo med at ringe. Jeg har en enkelt rigtig god kammerat og en enkelt rigtig god veninde. Og så resten, de er sådan på det plan, der hedder bekendte, man siger hej til nu, fordi at der er ikke tålmodighed til folk, der er anderledes. Værstedet i Juelsminde. Annie Persen. Åse Christensen. Jeg hedder Jette. Jeg hedder Camilla. Jeg hedder Susanne Sur Madsen. Du har også lavet noget? Ja, det har jeg. Ja. Det er jo Susanne, der sat for os i gang med det. Ja. Jeg er på malerværksted. Jeg maler og tegner og bruger Susanne rigtig meget som lidt af hvis vores mor får os alle sammen hernede. Jeg synes, at billedkunst er en hjælpeting, man kan for at få det bedre med sig selv. Hvis der er andre ting, f.eks. økonomien, der driller, eller lige med et eller andet, man ikke ved, så kan man altid komme til personalet hernede som bostøtter. Jeg er ordblind, så jeg læser ikke ret godt. Så det er rart, man har en, hvis man får et brev, man kan læse det. Vi har snakket om fremtiden og måske prøve at få nogle dyrepleje til folk, der bliver indlagt på sygehuset. Og så der er nogle af os brugere hernede, der kan hjælpe med at tage sig af de her dyr, og imens at de er indlagt, så de ikke har den bekymring. Og det er vi ved at prøve at se, om vi kan finde ud af at arrangere. Jeg er så på opfordring for de øvrige brugere hernede på værstedet, blev bedt om at være medlem i brugerrådet. Der sidder vi jo brugere, og vi sidder personale. Og så har vi også en brugeraften og genbrugsaften, hvor vi bytter tøj og ting. Og der kommer jo også nogen, der ikke er brugere hernede. Ja. Så der kommer faktisk også nogen udefra. Og de fleste der, de siger, nå ja, men jeg har også en niece, der har problemer. Eller jeg har en anden familiemedlem, der har psykiske problemer. Og på den måde, så får de øjnene op for, at der også er muligheder for at gøre brug af værsteder. Fordi mange gange, der sidder deres pårørende måske netop derhjemme, og ikke kommer nogen vejen. Det kan godt være, at man har nogle udfordringer, men det er ikke ens betydende med, at man bliver et elendigt menneske. Altså hele strømningen af, hvad presset er, altså, det er jo at blive perfekt, fordi man må endelig ikke falde ud. Prøv at tænke, hvis vi begynder at hylde det modsat. Det er uperfekt. Det skæve. I Hedensted, der har vi et marked med gamle antikting. Retro- og genbrugsgården. Jeg hedder Stina Just. Kom med indenfor, så kan du se, hvad vi har herinde. Her har vi så stuen. Og det er der, hvor vi egentlig mødes og sidder og aftaler de forskellige ting, der nu er. Så herinde det er det store rum med en masse af ting. Og der har vi allerede en, der er ved at finde noget. Vi får alt muligt, vi finder det selv, og folk kommer og afleverer ting. Og så er der nogen, der selv laver ting, ikke? Og udstiller. Det meste af det, vi har heroppe, det er faktisk private folk, der kommer og har nogle ting. Det koster en 20 år, så have et område, og så er det jo fint. De er selv med til at bestemme, hvordan tingene skal være herude. Så har vi et værksted, og her har vi en pige, hun er ved at lave et par... Jeg tror, det har været natbord engang. Her kan alle gå ud og så lave noget af dem, der kommer herude til daglig. Der kommer nogle unge, og der kommer nogle ældre, og det kan være sammen med nogen, og de kan hygge sig. Fokus på at arbejde med sorg og krise. Der, hvor den kom til at strande, det var hos personalet på det tidspunkt. For man turde sgu ikke at kigge på sin egen sorg og krise. Så det der med, at vi vil godt gå ud og gøre noget, bare vi ikke selv skal have fingrene ned i vores eget lort. Altså, den holder ikke. I det hele taget, i det meste af mit liv, har jeg faktisk gået og lavet ingenting. Fordi jeg egentlig har været lidt i tvivl om, hvad der var galt.
Vi har jo faktisk kontakt til nogle mennesker, som er blevet rigtig dygtige til, og gennem mange år har indlært at fortælle sig selv, hvad de ikke kan, hvad de ikke formår, hvad de er bange for. Hold kæft, hvor ville det være fedt, hvis man engang man kunne ruste det lidt og begynde at fortælle sig selv, hold kæft, hvor er jeg god. Butik Rustik. Jeg hedder Lars. Jeg hedder Else Høbner. Jeg hedder Annette. Jeg hedder Karin. Socialpsykiatrien har et hus her, hvor der foregår nogle forskellige aktiviteter og nogle tilbud om samvær. Der er ikke noget, der er så godt for dit selvværd, som at komme ud og prøve nye situationer og finde ud af, at dem kan du altså stadigvæk godt takle. Jeg har været ansat i Butik Rustik og har været bruger af værestedet. Vi laver kopper, vi laver kander, skål og prøver at få det skarpt, som man ikke har set før. Jeg var herovre og ekspederede en nydelig dame, så vender hun sig sådan, når det bukker sig ind over skranken, så siger hun, hvordan er det at arbejde sammen med sådan nogen? Kigger hun sådan rundt, så siger jeg, ved du hvad, jeg er selv en af dem. Så blev hun fuldstændig rød i hovedet og kiggede til den anden side, og så gik hun. Det har været et fristed og en helle, fordi der kunne man have det, som man havde det. Den der angst med mennesker og social fobi, den kan jeg bedøve med det her kreative, som jeg får udviklet. Jeg synes altid, det er så spændende at komme over. Både at hilse på de piger, man kender så godt, og så også fordi jeg synes virkelig, det er en lille god butik efterhånden. De har mange rigtig gode ting. For min fremtid, der håber jeg på at kunne blive selvstændig med noget af det, jeg har lavet herinde. Det er i hvert fald min drøm. Jeg hedder Torben Lindskjold, og jeg er bankuddannet og har 40 års erfaring inden for bankvæsen. Og så er jeg frivillig her i huset. Og det vi så bruger lidt energi på, det er jo sådan set at få lidt styr på privatøkonomi, fordi det tit er den store hurdle for brugerne, det der med at få styr på den private økonomi, fordi det tit er bremsen for at komme i gang med et eller andet fornuftigt. Snart man har styr på økonomien, så er man også mere overskud til at gå ud og søge jobs og være aktiv på arbejdsmarkedet. Man er en identitet, når man har et arbejde. Men når man møder en klassekammerat ude på gaden, som spørger, hvad laver du, så siger man jo ikke, at jeg er skizofren, vel? Nej, jeg arbejder om i Rustik Butik. Jeg hedder Henrik Alleslev. Jeg er formand for udvalget for beskæftigelse. Jeg har haft en del med socialpsykiatrien i Hedensted Kommune at gøre igennem flere år. Og for de fleste, der handler en normal hverdag jo blandt andet om at være en del af arbejdsmarkedet. Og der er jo forskellige muligheder for rigtig mange grupper af de mennesker, vi har med at gøre. Og der skal vi jo prøve at se, om vi kan forfølge de muligheder, og blandt andet få vores virksomheder i lokalområdet koblet med ind over. Det er jo den vej, vi skal videre. Jeg har slået en masse græs i dag. Jeg har slået en hel masse græs med nogle ældre boliger her i Hedensted, sammen med en vicevært, som faktisk er almindelig vicevært, men også social vicevært i et projekt Startbolig. Det er faktisk et rigtig godt stykke arbejde, det er faktisk rigtig sjovt. Hovedsageligt så slår jeg græs og klipper hæk. Jeg havde en tanke om i gang at lave sådan en socioøkonomisk virksomhed, Fakkekrav Badehotel. Fordi alle de funktioner, der kunne ligge i at køre sådan et badehotel, vi kunne have kajakker nede ved vandet, og vi kunne have naturvejledning, vi kunne have simpelthen så mange ting, og så samtidig med en hotelfunktion. Man kunne komme ud og få det sådan lidt refugieagtigt, ikke? Og udbyde det til Gud og hver mand. Ikke? Selvom jeg ikke længere er bruger af værestedet, så følger jeg meget med i, hvad der sker herovre, og kigger ind og får en kop kaffe, eller lige snakker med nogle af dem. Og jeg er stadigvæk med, vi har sådan en forening, der hedder Værestedets Venner. Der er jeg med i bestyrelsen stadigvæk, og holder så forbindelsen lige på den måde. Men jeg vil ikke undvære det. Det vil jeg ikke.